Hej med dig. Anders her. Jeg er kommet hjem fra Frankrig, og jeg er gået i gang med at holde foredrag. Jeg har indtil videre holdt på 5 efterskoler og et 10. klassecenter i Glostrup. Det her. De har rekorden. 9 år i træk har jeg været derude. Fantastiske mennesker. Og jeg har lovet, at jeg frem til jul vil lave en ny video hver uge. Jeg har tænkt på, hvad skulle jeg holde videoer om, og for 2 uger siden cirka, der skrev Magnus til mig. Han kunne godt tænke sig at høre, hvem eller hvad der har været inspirationen for mig, da jeg begyndte at lave de her foredrag. Og så sad jeg og tænkte på, hvem er det egentlig, der har været inspirationen for mig? Er det en eller anden foredragsholder, jeg hørte engang? Er det en voksen, jeg har mødt på et tidspunkt i mit liv? Og jeg fandt ud af, nej, det var det ikke. Jeg har egentlig ikke hørt nogen foredragsholdere, da jeg var teenager, som jeg rigtig kan huske, hvor jeg sad og tænkte, hey, det der, det vil jeg også helt vildt gerne. Da jeg så selv blev slut teenager, start 20'erne, så begyndte jeg sådan at arbejde i forskellige organisationer, med unge, kirkelige, kommunale, alt muligt. Fordi jeg synes, det var fedt at være noget for andre unge. Give dem en eller anden fed oplevelse, fortælle dem, at de var gode nok og sådan nogle ting. Og det begyndte jeg at gøre, og jeg begyndte at tit og sådan at holde nogle små oplæg og sige nogle ting. Og jeg fandt ud af, at de faktisk godt gad lytte til det, jeg havde at sige. Så i 2004, der fik jeg tilbudt at holde nogle foredrag i sådan en organisation, der sendte materiale ud til nogle skoler. Og det var sådan, som jeg læste til lærer, og tænkte, det kunne jeg godt gøre. Så jeg sagde ja til at holde foredrag, der hedder Unge og Identitet. Og de sendte materialet ud, og det første år var jeg måske ude 20 gange, eller sådan noget, 15-20 gange. Og efterhånden, som jeg blev bedre til det, jeg havde mine A4-ark og mine slides, så gik jeg og skiftede på computeren og sådan nogle ting, så fandt jeg ud af, at der var en god respons på det, jeg sagde, folk faktisk længtes efter, fordi jeg tænker videre. Det havde jeg godt vidst, da jeg havde bare mindre grupper, men det var fedt at få lov til at mærke, at man gjorde en forskel. Så når jeg skal svare på hvem eller hvad det er, der egentlig er inspirationen for mig til at holde de her foredrag, jamen så er det dem, som hører mit foredrag. Det er dig, hvis du har siddet og hørt mit foredrag. Det er grunden til at blive ved med at gøre det. Der kom en knægt op til mig i torsdags på en efterskole i Jylland. Sidste torsdag. Og han havde hørt mit foredrag for 3 år siden. Og han kom bare og sagde tak til mig, fordi at jeg havde været med til at kickstarte hans liv. Han havde været sådan en lille dreng og lidt forsigtig og sådan noget. Og efter mit foredrag havde han fået mere tro på sig selv, og han havde taget 15 kilo på og blevet større og stærkere, og han havde en rigtig godt med sig selv. Kommer der en gående derovre? Jeg synes altid, det er lidt pinligt, når der kommer mennesker gående forbi, når man sidder og snakker med sig selv. Er det bare mig, der har sådan? Okay. Nå. Men når der kommer sådan en fyr som ham og siger tak til mig, så bliver jeg jo vildt glad, fordi jeg ved ikke, hvad der folk sidder og tænker efter et foredrag. Eller de tænker bare, lige bare sidder og tænker, nå, det er fedt nok. Eller så kommer der sådan en knægt og siger til mig 3 år efter, at det var bare super fedt. Men som jeg også må sige til ham, så en ting handler om, hvad jeg har sagt. Men det altafgørende, det er jo, hvordan han vælger at lytte til det, jeg siger. Og om han gør noget ved det. Jeg kan sige nok så mange kloge ting. Men den person, der er den seje, det er jo den person, der vælger at lytte til noget af det, jeg siger. Og så bruge det og gøre det til sit eget. For ellers bliver det bare mig, der står og fortæller, nu skal du gøre sådan og sådan, og det hjælper ikke en skid. Så lang historie kort. Jeg har ikke et forbillede. Der var ikke en person, der sagde, nu skal du bare gøre sådan der, eller en, der sagde, jeg vil være ligesom ham der, eller hende der. Men der har været rigtig mange, jeg har mødt igennem mit liv, som bekræfter mig, at det her, det er virkelig fedt. Så i forlængelse af det, hvis folk spørger, hvordan verden skal jeg starte med at holde foredrag? Jamen, så skal du starte med at spørge dig selv, har du noget, som du virkelig brænder for at fortælle folk? Er der noget, som du tænker, folk vil sætte pris på at høre? Er der noget, som kan give liv til nogen? Og hvis det er det, så er det bare med at komme i gang. Og du skal måske ikke starte med at stille op på en scene for 300 mennesker. Du kan bare starte for en 5-10 mennesker, og se om man kan fange dem. Og et lille fif til sidst, det er, nu har jeg hørt rigtig mange holde foredrag forskellige steder, og jeg må indrømme, det er ikke alt, jeg synes, det havde været lige godt. Så min læring er nok, at det vigtigste, det er ikke, hvor god du er. Det vigtigste, det er, om du tør at stille dig op, så skal folk nok på dem, om de gider høre på dig bagefter. Men der er rigtig mange, jeg tror, der er vildt gode, men som aldrig kommer op at stå på en scene. Så din opgave, det er, kom i gang, rejs dig op, begynd at sige noget, find ud af, hvor folk lytter, og hvis de lytter, så nok fordi du har et eller andet, som de gerne vil høre. Så held og lykke med det. Det var denne video fra i dag. Det er lørdag, jeg skal til Jylland lige om nu.
Og ja, send spørgsmål. Skriv et spørgsmål om dig, om mig, om et eller andet. Og så kommer der en ny video en gang i næste uge. Ha' det rigtig godt. Hej.